Hej alle sammen og velkommen til en Vi må ikke grine med jokes. Ja. Det er lang tid siden, vi har lavet sådan en her. Det er det. Og vi har faktisk fundet nogle ret så grineren jokes. Ja, jeg har i hvert fald. Jeg har bare fundet jokes. Jeg har forestået til morgen, at vi skal lave sådan noget mere, fordi jeg har fundet så mange gode. Men det simpelthen går ud på, det er, at vi sidder bare over for hinanden her, og så skal vi bare fortælle jokes. Og så må vi ikke grine. Den, der griner flest gange, har tabt. Ja, og det vil kun den anden, der ikke må grine. Fortæller du en joke, så må du vil gerne grine. Så må jeg heller ikke grine. Ja, det var lidt nederen. Ja. Så skal vi så sten, saks, papir, hvem der skal starte? Sten, saks, papir, nu. Du starter med at læse op. Og vi har 15 jokes hver. Og det her, det er jo, som vi kender til, specifikt nok farjokes. Er du klar? Jeg er klar. For nu af må der ikke grines. Hvad kalder man en bodybuilder, der går på gymnasiet? En gymnast. Et studenterbrød. Nice. Jeg har faktisk hørt den der før. Okay. Jeg synes, den var god. Er du klar? Ja. Hvad er forskellen på et kollektiv og en brødrester? Det ved jeg ikke. På brødresteren vender man bollerne. I kollektivet boller man vennerne. Det kan man vel ganske rigtigt nok. Jeg har aldrig boet på et kollektiv, så jeg kan ikke forklare, om det er rigtigt. Jeg var der 3 dage, jeg fik ondt i røven. Næste jokes. Har du hørt om ham, der stjal kalenderen? Han fik 12 måneder. Ja, det gjorde han. Hvis han har stjålet 2, så har han fået 24. Har han stjålet 3, så er det 36. Quick math! Når han har stjålet 3, så har han masser af brænde. Det er rigtigt. Men ved du hvad? Man kalder et barn af en vandmand og en brandmand. Et barn af en brandmand og vandmand? Nej, det ved jeg ikke, hvad man kalder. Et dampbarn. Det er da edderhug på gammel. Er den det? Ja. Nå, okay. Jeg tror, jeg hørte den, da jeg var 8 eller sådan noget. Nå. Okay. Moller. Hvorfor står halmballerne på marken? Fordi de blev presset til det. Den har jeg også hørt før. Det ville også se mærkeligt ud, hvis de stod i stueballer. Næste joke. Ja. Du er jo rigtig glad for Maui. Ja. Tror du, at du og Maui kunne gå igennem ild og vand? Ild og vand, fordi det er en ilder. Ja, det er faktisk meget sjovt. Jeg synes også, det var ret sjovt. Nu er det spændende, om jeg har hørt den næste joke også. Hvorfor har man aldrig set elefanter gemme sig i træerne? Fordi de gemmer sig ret godt. Fordi de er rigtig gode til det. Præcis. Den har jeg også hørt før. Hvad er ligheden mellem matematik og sex? Du tilføjer sengen, trækker tøjet fra, deler benene op og håber på, at regnestykket ikke fordobler sig. Den kunne jeg godt huske, da du begyndte på den. Nå, du havde hørt den før. Ja. Jeg tror også, det er derfor, vi ikke har gjort det så længe, fordi vi kender nærmest alle de der dårlige jokes efterhånden. Hvad kalder man det, hvis man får diarré, imens man sover? Drømmekage. Det gør man. Ja. Det får jeg tit. Hvad... Hvilket ord i ordbogen er stadig forkert? Det ved jeg ikke. Forkert? Wow. Det havde du nok ikke lige forventet, hva'? Okay. Det er rigtig god. Ja. Hvorfor skal Hanne stå for indkøb? Fordi hendes efternavn er Lind. Handel ind. Jeg sidder helt og fortår jo ikke, at jeg Velkommen til Matchmasters. Matchmasters er et utroligt sjovt mobilspil, som er ret svært at stoppe med at spille, når man først er gået i gang. Det fedeste ved Matchmasters, det er, at uanset hvornår du spiller det, så er det PvP-drevet. Det vil sige, at du altid spiller imod en person, så der er ingen bots. Det vil selvfølgelig også sige, at du altid kan spille imod dine venner eller din familie osv. ved at lave en private session. Spillet går ud på at flytte på de forskellige brikker, til du har en række af 3 eller flere samme farver slags. På den måde handler det om at få flest point og vinde den match, man er i. Jo flere point, jo bedre. Der er også forskellige boosters med i spillet, som hjælper med at give flere point. Og Diamond Booster er selvfølgelig de bedste. Nu bruger jeg nemlig min Diamond Booster. Oh yeah! Ej, det er ikke okay. Prøv lige at se det der. Nej, det er ikke i orden. Prøv at se der. BOOM! Så er der mere! Oh my god!
Og så, oj, så er der lige lidt mere. Nej. Og så, oj, så er der lige lidt mere. Nej. Der. Man kan også lave sit eget team, og nu skal jeg lave mit eget team. Vi kalder det mollinger. Beskrivelsen er for folk, der ser moller på YouTube. Velkommen, det er velkommen til og næste pakke. Bum, så kreerer vi et lille team her. Så har jeg lavet mit eget team, og vi skal selvfølgelig have det bedste team overhovedet. Hvis du synes, det her er spændende, så er der link i beskrivelsen, og ellers kan du bruge den her QR-kode til at downloade spillet. Der er simpelthen en iPhone 15 Pro Max på højkant her. Det eneste, du skal gøre, det er simpelthen at trykke på link i beskrivelsen her, eller trykke på QR-koden heroppe, fordi så er du automatisk med i det, der hedder Star Race. Og det, du så skal gøre herfra, det er sådan set bare at få 20 stjerner. Hver gang du vinder et match, så får du 2 stjerner. Taber du til gengæld et match, så får du stadigvæk en stjerne. Og vinder du med mere end 33% end din modstander, så får du 3 stjerner. Så for at deltage, det eneste du skal gøre, det er bruge linket i beskrivelsen eller tryk på QR-koden her, så er du automatisk med i Star Race. Og så kan det være, at du har mulighed for at vinde en iPhone 15 Pro Max. Vinderen vil blive afsløret på Matchmasters egen Instagram. Tilbage til videoen. Hvad har bryster og legetøj til fælles? De er begge lavet til børn, men det er kun mænd, der leger med dem. Mænd med legetøj? Ja, Lego og sådan noget. Og bryster og sådan noget. Vi er blevet gode til det her. Ja, men jeg tror, at det næste, den får dig. Det her, det er en, jeg har valgt specifikt til dig, Molle. Ja. Hvilken app er Fanners yndlings? Snapchat. Ja. Nice. Snapchat. Nice. Den var rigtig god. Den har jeg ikke hørt før. Nå, Gulle! Ja. Din mor er så fed, når hun svømmer en tur i Stillehavet og synger valerne. We are family! Hold da kæft, den er gammel. Men god. Her den anden dag, der var jeg en tur på lægen. Ja. Så fortæller han mig, at jeg er nødt til at stoppe mig og ned. Jeg spørger ham, hvorfor? Og så siger han, fordi jeg prøver på at undersøge dig. Det er ikke så smart at sidde der ved lægen og lige rykke i bavianen. Men Gulle, hvad er pink og rød og sølv og kravler ind i væggen? Åh, den har jeg hørt før. Det er en babyjoke, jeg kan huske, hvordan den er. Hvad? Det er en baby med gafler i øjnene. Det er rigtigt, ja. Ja. Stakkels baby. Nej. Hvad mener man det? Nu kommer der en god, kan jeg mærke. Nej. Jo. Hvad sagde avocadoen, da jeg fortalte den, at jeg godt kunne spise den? Avocado. Jeg synes, den var rigtig god. Hvordan kan du kaste en bold 20 meter og få den tilbage til dig, uden at ramme noget? Bare kaste den op i luften. Det er ganske rigtigt, ja. Mm. Okay. Den gav mig tøj i øjnene, den der. Hvad siger søløven, når den kommer ind på baren? Det gør den. Det er sådan, søløven siger. Men ved du, hvorfor fisken ikke turde at gå over vejen? Nej. Der var hajtænder. Du kan så... Det er nummer 10 jokes hver nu. Og så skal jeg så finde min gode. Vi skal til nummer 11 nu. Hvad kalder man en dansk bidronning? Honning Margrethe. Dine er seriøst bare punch. Hele vejen igennem. Jeg slår listen der med dødgrin. Honning Margrethe. Ja. Okay. Hvad tager flyvemaskinen på, når det er rigtig koldt? Hvad? En flyverdragt. Ja, hvad skulle den ellers tage på? Ja, den kan nok ikke tage bukser på. Det skal være en flyvebuks, så når det regner, så får den buksevand. Ej, de ringer hver! Hvad kalder man en tennisspillende vandrende pind? En sportsgren? De er så ringe. Det kan være, at næste gang, så skal vi lave en udgave med må ikke smile. Skriv det ned i kommentaren, hvis vi skal lave det. Så skal vi bare sidde sådan her. Prøv bare at se, om du kan lære med at smile den næste joke, jeg laver. Okay, vi skal prøve at lade være med at smile hinandens jokes. Okay. Vidste du godt, at vegetar er et
gammelt indiansk ord for dårlig jæger. Ja. So close. Åh! Oh, hey, you laugh! Det er svære ikke at grine, når du ikke må smile. Okay, jeg prøver lige en runde her, hvor vi overhovedet ikke må smile. Nu har jeg en rigtig god en. Hvad kalder DJ'en sin søn? Eric! Erik. Det er svært. Det er vi nødt til at lave. Det er vi nødt til at lave en hel video af det her. Ja. Åh, jeg får kalk i. Jeg får kalk i øjnene. Nå, men hvad kalder man så en masse ældre, der tisser i et glas? Det ved jeg ikke. Blandet saft fra Rynkeby. Det er også det, man kalder et gangbang på et plejehjem. Jeg hører fra min farfar. Nice. Vent, er det sidste joke nu? Der er to jokes endnu. Åh, okay, jeg har to gode. Hvorfor rører mor ikke ved frikadellerne? Det er fordi, det er fars. Hvor kæft, den var dårlig! Ja, den er rigtig dårlig. Ja, fordi det er fars. Men det er også far-jokes. Ja. Yeah. Ja, det er fars jokes. Det er fordi fars, det er frikadeller lavet ud af. Staves, det er det. Det er staves på samme måde. Det er ikke fordi det er fars frikadeller, men det er fordi det er fordi fars. Det er fars. Men det er også jamen, fars. Det er også fars så det. Men ved du, hvad man kalder en træt Sony Ericsson? Nej. Sony. Hvor kæft. Sony. Hvor kæft, den er lort. Så er jeg heldig, jeg har en god en, jeg har gemt. Oh my god, seriøst. Mine tårer, de er gået væk. De kommer igen nu. Uden at smile. Okay. Der stod to håndværkere og sparkede hinanden i nosserne. Så kommer en ældre dame hen og spørger om, det gør det ikke ondt? Nej, nej. Vi har sikkerhedssko på. Nøj! Øj, jeg var lige på kanten, den der. Det var lige, altså lige. Ja, jeg kan godt se det. Okay, ja. Nu kommer min sidste. Så her i vinters, der var jeg bare sådan helt vildt sulten. Så siger jeg til min kæreste, hvad skal vi have at spise? Skal vi ikke spise ude? Så siger jeg, sindssyge minusgrader. Altså er det lidt koldt. Ja. Ja. Ved du, hvorfor det er nemmere at spise sig udenfor, når det er koldt? Nej. Det var ikke en del af joke. Det var bare en løg, jeg fyrer af. Det var næsten en bedre joke. Jeg har en reserve. Inden vi lige tager Gulles reserve-joke, ikke? Hvis I godt kunne tænke jer at se sådan en her, hvor vi overhovedet ikke må smile. Giv videoen et kæmpe like. 1500 likes, så må vi overhovedet ikke smile på videoer. Ej, ikke på alle videoer. Nej. Så må vi aldrig smile mere. Hej så alle sammen, og velkommen til Sten vs. Pivhår. Sten vs. Pivhår. Find vores merchandise inde på First Grade. Og så prøv lige at komme med din reserve-jokes. Vi må godt træne nu. Hvorfor skal man aldrig slås med en kost? Fordi en bror fejer tricks. Det er så dårligt. Ja. Det er for at ringe. Jeg har et mere. Ja. Hvordan bliver man ekspert i tordenvejr? Tag sgu et lynkursus. Den har jeg også hørt fra, ja. Ja, den er dårlig. Jeg har sgu lavet en sang om tortillas. Ja. Eller det er nok nærmere en rap. Oh. No. Rap. Ja, præcis, ja. Den var lige... Jeg sad og ventede på, at du begyndte sådan. Et eller andet, så til nogen. Jeg har et aller sidste. Ja. Try not to smile. Begge to. Ved du, hvem der har verdensrekorden i dødløft? Bedemanden. Det er fordi, løft er jo kun rundt på sådan døde mennesker. Det er jo også dødløft. Kan du selv stikke en stang i røven på ham, så er det sådan rigtig vægt. Løft mig ved røvhullet. Hvad snakker du om? Det ved jeg ikke.
Tak fordi I så med på den der video. Hvis I rigtig godt kunne lide den, så giv den som sagt et like. Og skriv ned i kommentaren, hvis vi skal lave en prøv ikke at smile version af det her. Husk at gå ind og følge Guldborg på hans kanal, så tror jeg, han bliver sindssygt glad. Og i samme kan I gøre ind på min kanal, så bliver jeg rigtig glad. Og så kommer der forhåbentlig snart 100k som special ud. Tusind tak fordi I så med. Og indtil næste gang så. Og bye bye. Du ved, Ammermanden, jeg tror, vi skal være meget glade for, at han ikke var fra Tise. Wow. Tise, nej! I er mine medlemmer, I er mine medlemmer, og jeg elsker jer. La la la.